bagefter? Det ved jeg ikke. Har du tid til sådan at netværke lidt? Altså med dig? Ja, ja, selvfølgelig. Det vil jeg gerne. Det var godt. Jeg var ikke sikker på, om det var sådan den rigtige approach at tage det nu. Skal vi have en social rekvisit? Ja, ja, det er mit, der er tomt, men vi faker det lige bare så. Sådan der. Lyden af et bedre liv, episode 75 er jeg oppe. 75? Ja. Ej, tillykke. Det er crazy. Jamen, tillykke til dig. Carina Willumsen. Ja. En stædig feminist. Ja, det kan man jo godt kalde mig. På din helt anden måde. På din helt anden måde. Ja, ja, ja. Men du har det jo sådan, når du er i radioen, så har det med at gå viralt bagefter. Så jeg tænker bare, hvad med den her podcast, den, hvad er nu? Ja, den bliver kæmpe. Gør den det? Nej, hvor er det godt. Hvor er det godt? Hvad for en del af det, tror du? Altså bare det, at den var en time, tror jeg, allerede gør, at der må være... Ja, hele timen kommer til bare at køre i loop i Mediedanmark.